Hey, lad op bært truk, ja. Ryd du højt som i sofa. Samme nejlung i sofa. Og tør hver dum i sofa. Ankom for jeg dig, ankom for jeg dig. Anpæg til jer så, anpæg til jer så. Nip på i lang bang, nip på i lang bang. Så på kan gå og rukke gang. Den tjener tak mere ned. Så I lukker her, rigtig kæmmer her. Der er så tak det fang, ja. Klar, hvor er så lige en lang tak. Så lad os sige, at
Hey, Luna, don't come here. You go, then why? Ja, wir auch. Ozar. Laklo over lewe. Oh. Bella, ho fatto il lungo, non ricordo di me, no? Ancora, si bella lì. Ancora bella lì.
Allora te lo parlerò.